Og hvorfor kan jeg egentlig ikke... Jeg kan ikke... Og hvorfor kan jeg nu... Mit kamera på min skærm virker ikke. Det var synd for dig, så skal vi filme over min computer. Nej, det gider jeg ikke. Og puder. Sukker. Han hedder Amra. Hvad kom... hvordan slår man det fra? Nå ja, det har jeg gjort. Jeg kan plante bomben for at være dig. Jeg er allerede så det er bare lige meget. Hvad? Mit navn er Bente. Der er noget, der hedder del systemlyd. Hvad betyder det? Jeg ved ikke, hvad det betyder, men hvorfor? Det betyder dit mor. Så trykker jeg på den. Jeg ved ikke, skete der noget? Kan I høre den her video? Jeg hader også. Kan I høre det der? Jeg elsker dig. Jeg hader dig. Jeg elsker dig. Hvor er hele jorden. Se, Wow. Twang. Du er en værste person. Vi tager lidt af bort. se, hvad der sker. Nå, så det virker? Nå, okay. Men jeg vidste det ikke. Nej, du får øregangskancer. 10 nu test, det er faktisk fucking dejligt for mine ører. Det er bare sådan... Det er ligesom min... Stop, jeg får øregangskancer. Ej, jeg elsker... Jeg elsker at få... Det er ligesom en bi. Ja, de siger bare... Bi... Stik. Bi... Stik. Bi... Jeg ved ikke, om jeg staves cancer. Det har jeg sikkert ikke. Cancer er det bedste for at sige det faktisk rigtigt. Okay, jeg har skrevet i Skype-chatten. Fod. Nu er du også syg. Nu er du også syg. Er hun ved i 10 sekunder? Ja, det kan jeg godt forstå. Hun er så dejlig. Jeg kan heller ikke lide, du har skrevet den på Skype. Det, der står nedenunder dit navn, der står det, jeg spiste min mor. Det er mit navn. Ja. Ja, tak. Jeg vil gerne være populær. Jeg skal bare prøve. Det er fordi, det er derfor, du ikke skal sige, når du optager. Nej, det er derfor, du skal ikke sige, når du optager. Det skal du ikke. Der kommer mange biber, når jeg er med. My dick is amazing. Ja. Hvis jeg skal synge hvis vi skal synge nogle sange, så skal det være My dick is amazing. It's so hard. Haf. Ja, den halv. Det gider jeg fandme gøre, mand. Det er fucking joke, man. Ved I, hvad jokes er? Det ved jeg faktisk heller ikke. Ej. Ja, man. Mit ansigt er fucking grimt, så du siger, det er en joke. Ja, det har du også ret i. Tak. Jeg beder. Amran. Ja, Amran. Ja, så Tauran. Er det bare mig, der er retarderet til at stave, eller kan jeg ikke? Det er fucking forvirrende, når ham på mit hold og ham på det andet hold, de begge to er det bare. Du skal lige hjælpe. Jeg er retarderet til at stave, så jeg ved ikke, om jeg staver rigtigt. Ø-R-E. Det er helt sikkert forkert. Okay.
er det flertal. Eller hvorfor kommer jeg ikke med i det fucking show? Det er sådan viking spiller pik. Det er fandme lækkert. Det ved jeg ikke. Det har jeg sgu prøvet mig. Sebastian. Jeg søgte på YouTube. Musik, der giver øregangscancer, så kom Ed Sheeran op. Og Jason Derulo. Skal I høre verdens bedste sang? Ja. Hvad for en sang skal det være? Skal jeg synge en sang om mig? Mig. Ja, det gør jeg. Skal jeg tage Bosnien? Skal jeg tage noget? Skal jeg sige pik? Tuna. Fuck sagde du? Nej, du skal træve selv. Jo. Når jeg fucking siger, at nu døde jeg brænder dig, brænder jeg faldt ud af verden. Ja, hvad er det? Det var sådan en mongol i hovedet. En klamme kont. Ja. Skills! Jeg gjorde det, mand. Jeg får det. En igel. Nej. Jeg faldt ud af verden. Nej. Fuck ja. Nej, det må man faktisk ikke. Nej. Sebastian? Prøv at gå ind på YouTube og så finde den der video. Huha. Det er pen på en Apple Pen, bare meget dårligere. Jeg har fundet mit gemmested. Især hvis du hører den på et anlæg. I have pen. I have apple. Ej, det er altså. Ja, altid. Nej, så dør jeg. Fucking, jeg døde, mens jeg... Det var godt nok sørgeligt. Jeg døde. Jamen, det er så... Nu hvor jeg siger det, så vil jeg også gerne til YouTube. Nu skal vi se på... Bencheklanen. Hvem er Benche? Sebastian, har du fundet videoen? Bente fra kommunen laver saksen med Debbie. Debbie? Det er helt... Skal jeg prøve at sætte den her sang på mit anlæg? Barnen i Afrika, seriöst. Hur är det möjligt? Alltså jag förstår inte hur det är möjligt. För kylen kom där och bara... Sen försvinner den aldrig. Alltså såhär, jag hade... Hørte du, hvad han sagde? I så finder aldrig. Sebastian, hvorfor har du skrevet til mig? Nej. Nu skal vi skrive. Jeg vil gerne sige... Mhm. Det har jeg. Jeg ved ikke hvad. Jeg kan ikke finde den.